Når du skal hente rosetter, skal du gå op i dommertårnet og spørge den ansvarlige, hvilke rosetter og ærespræmier du skal tage med ned. Der, hvor du skal give rosetterne, er over i mellemgangen. Dommerne råber navnet op, og du går hen til rytteren og giver hånden. Når du er færdig med din tjans, kan du gå op i cafeteriet og tage en kop kaffe, eller et stykke kage, eller en kop kakao.